Vi vil bruge blockchain til at gøre fremstillingen af vores tøj mere synlig og blive mere gennemsigtig ud til slutbrugerne, så de kan se, hvad vores tøj har gennemgået, før det ender hos dem. Vi producerer og udvikler og sælger miljøvenligt tøj af certificeret økologisk bomuld, fortrinsvis til børn. For os ligger det at være miljøvenligt, det ligger i en procestankegang. Så for os der er man ikke miljøvenlig, fordi man tager noget økologisk bomuld og så laver et stykke tøj i. For os der er miljøvenlig hele processen, så det er alt fra du dyrker bomulden, til du farver det, til du printer det, til du transporterer det, til du syr det, til det ligger på et lager og skal sendes ud. Så det er en helhedstankegang. Så den passer rigtig godt ind med det her blockchain, som registrerer hændelser. Altså, vi kunne sikkert vise det samme, bare ved at lave vores egen lille database. Blockchain-teknologien den viser en række hændelser, som forskellige mennesker kan lægge op. Og derved så bliver det mere troværdigt. For det er altså ikke os, der siger, at det her garn det kommer fra Sydamerika. Det er simpelthen producenten, der vi får til at lægge information op om, at de faktisk har lagt det her op. Så derved så bliver blockchain mere troværdig, og man kan ikke så godt snyde med en blockchain, som man kan med, hvis man bare selv laver en database med nogle informationer, man synes, der er relevant. Jamen, så vil du kunne gå ind på vores webshop, og når du ser det her stykke tøj, så er der en stor fed knap ved siden af tøjet, hvor der står track dette produkt. Og når du klikker på den, så vil du simpelthen kunne gå ind og se, nu er den lavet af bomuld i Listan, så vil du gå ind og se, at bomulden kommer fra en mark i Tyrkiet. Der vil være nogle billeder fra marken. Den er blevet farvet og printet det samme sted i Tyrkiet, så vil der simpelthen være billeder derfra også. Så vil du kunne se, at den er syet i Ukraine på vores fabrik der, også med billeder. Green Cotton har været en del af det her forløb i næsten et år for at gøre sig skarpere og skarpere på, hvordan blockchain-teknologi bliver relevant for dem. Undervejs har de her specialister sammen med Green Cotton prototypet og udviklet og testet af over for slutbrugeren. Giver det her værdi? Er det her noget, vi skal prioritere? Vi har fået rigtig meget hjælp af Lifestyle & Design Clusters. De har ligesom holdt fast i os. Vi har fået en sindssygt dygtig IT-mand over fra CBS på projektet, som har hjulpet os med at udvikle blockchain og få det startet op, alt det tekniske i det. Nogle af de første prototyper for Green Cotton kortlagde vi helt konkret i et Excel-ark for at synliggøre de events, man gerne vil være gennemsigtig omkring. Herfra tog CBS og prøvede koden af med de data, vi havde i det Excel-ark. Og derfra kunne Green Cotton så arbejde videre på, hvordan de visualiserer det overfor slut. Jeg tror faktisk stadig ikke, at jeg helt forstår den her teknologi. Men det var først dengang, at jeg opgav at forstå teknologien, og i stedet fokuserede på, hvad det kunne bruges til. At jeg sådan kunne slappe af i det og komme rigtig videre. Det er noget, jeg synes, det er noget langhårdt noget. Men det der med at forstå, at det er en række hændelser, der bliver lagt op i en sky, som er tilgængelig for alle dem, der gerne vil se det. Det tror jeg kan give mange inspiration til at bruge det til ting i deres produktion. Ikke kun i tekstil, men i mange andre brancher. Altså fremtidsperspektivet for teknologien og for branchen også, kunne jeg sagtens se være, at det bliver et krav fremover. At der simpelthen måske enten kommer noget mere regulering ind over det fra de forskellige regeringer, eller også at der bliver et klart krav for forbrugerne på, at man faktisk kan se produkterne, hvor de kommer fra. Der er det en stor tendens derude lige nu.